Vi er født rige, forkælet. Der var kok og tjener og gardener. Ingen af mine forældre arbejdede. Der var mange konger og sådan noget, der kom forbi. Det var her, vi blev gift. Det er meget stærkt for mig at være herinde, det er det virkelig. 20 euro til 14 dage. Vi har solgt alt det sølv, vi havde. Vi har solgt alle smykkerne, vi havde. Og så er vi faktisk fattige nu. Det er vi. Virkelig fattige. Jeg ved, at vi ser ikke sådan ud, men det er vi. Vi er fattige. Og det er meget hårdt for mig at sige. Nu begynder benzinen altså at lyse. Hvad skal jeg gøre ved det? 2,11. Mere kan jeg ikke. Klar lige nu. 2 har jeg endda kun på mig. Når ejerinden her i huset, skylder jeg 2.200 euro. Hola Pedro. All going for bicicleta or no? Work, det er stadigvæk lidt tabu for mig. I'd rather die than work. Anna Mette burde få et job. Det er den eneste løsning. Jeg fandt mig ikke forberedt mig til noget af det her. Jeg er blevet opdraget til at arve en masse penge, som ikke er der. Og så bliver det forlangt af mig, at jeg skal være lige det modsatte. Ja. Jeg har været hundeangst i 20 år faktisk, for at vi endte, som vi er endt nu. Eu posso usar o cartão? Posso usar o Visa? Jeg har mest lyst til at gå hjem og hente min bikini og lægge mig ned på stranden og få lidt sol på kroppen. Det er et dårligt tegn, når månen over land. Vil du helst gå ned i kælderen og prostituere mig? Du er for gammel. Jeg er for gammel, helt enkelt. De vil ikke have gammel kød. Nej. Christ. Ja. Jeg har opgivet det. Ja. Jeg er virkelig opgivet det.